På Strib Dyreklinik er vi glade for alle dyr. Vi indretter os efter det enkelte dyrs behov og adfærd. Katte kan blive stresset og utrygge, det tager vi hensyn til. Når du kommer på besøg med din kat, står vi klar til at byde dig velkommen. Vi har indrettet et specielt undersøgelsesrum til dig og din kat, og her er adgang forbudt for hunden. Din kat får lov til at bevæge sig rundt og stresse af oven på køreturen til klinikken. Vi har sat en kattevenlig duftspreder i kontakten. Her udsendes tryghed i luften. Duftstopperne hjælper med at opnå den ønskede ro inden undersøgelsen. Vi giver os god tid og er klar med en godbid, så vi kan blive gode venner. Vi håndterer din kat med respekt for dens natur. Det stiller krav til medarbejdere og dyrlæger. Vi holder os opdaterede og tager på kurser, så vi er klar til de faglige og adfærdsmæssige udfordringer. Hvis din kat skal indlægges, har vi indrettet et specielt katteburrum, hvor din kat sidder uforstyrret. Din kat får et blødt og varmt underlag eller en gemmekasse at ligge i. Under indlæggelsen sørger vi selvfølgelig for mad, vand og toiletadgang. Skal din kat opereres, har vi udstyr og personale, der sikrer den nødvendige overvågning. Alt dette er en selvfølge for os på Strib Dyreklinik, men vi er alligevel ret stolte over, at vi er blevet certificeret som Danmarks første kattekærlige klinik. Kom og besøg os, vi giver gerne en rundvisning.